Turlund den 1. Oktober 2019, der Kørklokken 600 Kørline, 166 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 16.06 Kørline, 166 mod Bagsvær Værpoparken. Klokken 6.24 Kørline 13 imod Brømme Strand Station. Klokken 7.34 Kørline 166 mod Hellerup Station videre Tuberhavn. Klokken 12.20 kørline 13 imod Bellehøj Borups Allé. Klokken 12.25 kørline 13 imod Rødovre Centrum. Klokken 18.17 kørline 166 mod Hellerup Station. Klokken 23.39 kørline 166 mod Kildebakke Station. Klokken 23.40 kørline 166 mod Kladsaxe Trafikplads.